Lad os nu bare sætte i øjnene, hvis du befandt dig selv i en katastrofesituation i midten af en skovbrand, for foden af en vulkan, der var gået i udbrud, i et land, hvor Enhedslisten og Veganerpartiet havde dannet regering, og du skulle finde en bil, som kunne redde dig, en bil, du kunne stole på, og en bil, du vidste aldrig nogensinde ville svigte dig, så er der kun et valg. Og det er Toyota Hilux. For det er aldrig sket, at en Toyota Hilux ikke er startet. Det er aldrig sket, at en Toyota Hilux har svigtet sin ejer. Toyota har bygget 18 millioner Hilux siden 1968. Det er næsten lige så mange biler, som Volkswagen byggede den der mærkelige lille boble. Nu er Hilux så tilbage i en ny generation. Men der er noget, som er anderledes den her gang. Toyota Hilux er stadigvæk den bedst sælgende pickup i verden. Altså hvis vi i verden ikke tager USA med. Men faktisk er salget af pickup trucks jo fordoblet i Europa siden 2012, og det er fordi vi bruger dem nu ikke kun som et værktøj til håndværkere, men også som sådan en livsstilsting. Og her er Toyota Hilux altså kommet under pres af for eksempel Volkswagen Amarok og Ford meget vellykket i øvrigt Ranger. Så Toyota har ligesom været nødt til at starte helt forfra den her gang. Det her er resultatet, og det er jo på alle måder stadigvæk en Hilux, og en Hilux er jo, det er et værktøj. Altså det er en bil, der er bygget til folk, der har brug for den. Så sådan helt grundlæggende er der to udgaver med begge to med dieselmotor, selvfølgelig. En 2,4 liters og en 2,8 liters. En 2,4 liters har 160 heste og manuel gear, og der mister du altså 100 Nm. Så det er der selvfølgelig ikke noget ved. Den 2,8 liters har 204 heste og 500 bumstærke Nm. Og det er lige, hvad du skal bruge. Den kan selvfølgelig trække 3500 kilo, og så kan der være 12 på ladet. Det er alt sammen, som det plejer at være. Det er alle de andre, det andet Toyota har lavet, som er interessant. Ja, den har stadigvæk bladfjeder, fordi det er altså det, der dur, når du skal have noget på ladet. Det sætter ligesom visse begrænsninger for komforten, men faktisk har Toyota valgt en anden strategi, end de plejer. Så plejede man at gøre det, at man satte et ton på ladet, og så tunede man undervognen. Nu tuner man undervognen med tomt lad, og det gør altså, at den bliver noget mere nem at leve med på motorvejen. Den kører jo ikke som en SUV, men den kører meget bedre, end en Hilux plejede at gøre. Og så er der altså firehjulstrækket, som gør, at du kan komme frem alle steder næsten. Et af de steder, hvor der virkelig er sket noget, det er selvfølgelig indvendigt. Kabinen i de her varevogne og håndværkerbiler har jo længe været på en opadgående kurve, når det gælder luksusudstyr. Og den nye Hilux er jo ikke nogen undtagelse. Okay, der er en del plastik. Det er jo en simpel bil, altså. Den er lavet til at blive brugt, og ikke til tant og flæs. Men du kan faktisk godt få et ret kraftigt JBL-lydanlæg. Der er også kommet infotainment-system, altså Toyotas infotainment-system, som... altså, hvis du nogensinde har tænkt på, hvad ham, der lavede Ataris computer i 80'erne, laver i dag, så vil jeg sige, jeg tror, han laver infotainment-systemer for Toyota. Det har Apple CarPlay nu. Det er stadigvæk sådan en lille smule bagud. Det her er den eneste bil, du har lyst til at holde i indkørslen, når sige, det virkelig går galt. Så har du brug for en Hilux. Fordi du ved, den starter. Den starter bare. Ikke? Og du kan stole på den. Den skal nok få dig frem. Den skal nok få dig ud af problemerne. Det er det, en Hilux kan. Og så kan det godt være, at du måske, når du er ude i byen og skal være lidt fancy, eller have en Range Rover, eller... Men du ved godt, at når det virkelig handler om, at du skal have en bil, der ikke svigter dig, og som du kan stole på, så er det den her.